Hvordan kom I til at hedde Kaptajn Klydes Flimmercirkus? Det er også fuldstændig tosset. Som alting, så kommer det for sent. Ikke? Man bliver spurgt i sidste øjeblik. Og så Søren ringede og spurgte, hvad skal vi kalde programmet? Og så min familie, min lillebror og hans vennekreds, de har altid lavet grin med deres familiers navne. Der var nogen, der hed Spader, der var nogen, der hed Wienerbrød, og der var nogen, der hed noget forskelligt. Og vores familie hedder altså Klyderne. Så Klyden er jo i virkeligheden en fugl. Recoviceta, Avoceta, Recovirostra. Til latin. Ja, Avocet på engelsk. Den der lille underlige andefidus med en lang svanehals og nogle forfærdeligt lange ben og så et opadbøjet næb. Den kører den jo ikke. Ja, alligevel er den utrolig graciøs midt i al sin klumsighed. Og den gør ingen skade, den gør ingen fortræd. Den har 12 paringsdanser, de er meget smukke. En af dem virker som danskernes sextur, eller som menneskenes sextur. Altså de går sådan mod hinanden i parvis. Går de mod hinanden og de andre par, og så sådan går de hver for sig. Det er en meget smuk fugl, og dens opførsel er yderst nydelig. Hvad var det, vi kom fra? Jo, så var det at så havde jeg lige købt en båd, og sådan en 12-fodsjolle, som var apteret, som om det var en havkrydser. Jeg har aldrig været ude at sejle i den. Min far prøvede en gang, og der faldt han i vandet, fordi lortet væltede. Det kunne ikke sejle, men jeg havde købt sådan en slik. Og derfor, da jeg aldrig nogensinde havde sejlet i den og sådan noget, så kaldte familien mig kaptajnen for sådan rigtig at genere mig, ikke? Og så for det der med flimmercirkus og sådan noget. Flimmer, det kaldte man flimmerkassen dengang. Og Monty Pythons Flying Circus, ikke? Det var cirkus. Så det var meget hurtigt for mig at sige, Kaptajn Klyses Flimmercirkus.